Grundlæggende betjening. I dette afsnit gennemgås den grundlæggende radiobetjening. Chaufføren bør som minimum være i stand til at acceptere en tur, besvare et opkald, samt at kunne sende de 3 opkaldsanmodninger til udkørsel, som er en normal opkaldsanmodning, en nødopkaldsanmodning, en åben mikrofon ved skjult nødknap. Når hovedafbryderen er tilsluttet, skrives initialisere radio i displayet, og busradioen tilsluttes centralsystemet. Ved tilslutningen bliver chaufføren bedt om at godkende det tilbudte vognløb. Dette gøres ved at trykke på OK. Displaylinje 1 viser linje tur. Displaylinje 2 viser afgangsdestination tid. Displaylinje 3 viser ankomst destination tid. Displaylinje 4 viser mulige valg. Chaufføren trykker nu på knappen Start for at påbegynde turen. Turen starter, og en besked sendes til centralsystemet. Når centralsystemet har registreret, at turen er startet, skrives den accepterede tur i displayet. Hvis displayet viser ikke i rute, gå til afsnit 3, udvidet radiobetjening, eller kontakt udkørsel for yderligere instrukser. Ved indgående opkald skifter teksten i displayet til at vise teksten opkald, der ledsages af en opkaldstone. Man kan afvise opkaldet ved at trykke på afslut. Et opkald besvares ved tryk på fodtasten, og chaufføren oplyser busnummeret. Samtalen foregår ved, at chaufføren lytter og trykker på fodtasten, når der svares. Når den kaldende part stopper samtalen, afbrydes forbindelsen automatisk. Chaufføren kan selv afbryde samtalen ved at trykke afslut. Når samtalen afsluttes, vil displayet gå tilbage til tilstanden før opkaldet blev modtaget. Opkaldsanmodning foretages ved at trykke på knappen med telefonsymbolet. Når opkaldsanmodningen er sendt til udkørselen, vises opkald til udkørsel sendt på displayet. Når opkaldsanmodningen er registreret hos udkørselen, vises opkald registreret. Efter kort tid forsvinder teksten, og displayet går tilbage og viser tur. En nødopkaldsanmodning foretages ved at trykke på knappen med trekantssymbolet. Når nødopkaldsanmodningen er sendt til udkørselen, vises nødopkald til udkørsel sendt. Når nødopkaldsanmodningen er registreret hos udkørselen, vises nødopkald registreret, og opkaldet vises øverst på operatørens skærm. Efter kort tid forsvinder teksten, og displayet går tilbage og viser tur. Der er i bussen monteret en skjult nødknap. Denne knap kan anvendes, når chaufføren føler sig truet. Ved aktivering åbnes mikrofonen, så udkørselen kan lytte med og skaffe hjælp. For at en eventuel overfaldsperson ikke skal opdage, at opkaldet er sendt, skifter displayet ikke udseende. Dog indikeres forbindelsen ved, at den grønne lampe skifter fra at blinke til at lyse konstant. Hvis forbindelsen til køreplanssystemet er midlertidigt afbrudt, vises centralsystem ikke tilgængelig. Vent lidt og prøv igen.